Goddag og velkommen til den her video. Umiddelbart den her video skal handle om, at jeg vil lave design til jer derude. Jeg vil lave introer, baggrund, banner og logo. Og hvis I har andre idéer, så siger jeg bare til. Lige nu søger jeg umiddelbart bare en, der vil have et eller andet design. Det er sådan lidt lige meget for mig, hvad det er. Men gerne skriv, I skal have 10 views. 10 views. I skal have 10 videoer og 10 subs. Og 100 views mindst. Sådan. Fordi så ved jeg, at de sådan laver lidt, ikke? Det var bare lige en kort infovideo, både til jer derude, og sådan jeg får noget at lave. Have a good day, nasty piece of shit.